Den kan stadig gå begge veje. Ja, det kan den. Det har siddet med samme fornemmelse. Tænker jeg for længe. Klassemål! Kevin Dix med en forrygende afslutning. Både for sit eget vedkommende og for AGF'erne. Der er spillet forfærdeligt på en møgbane i Horsens mod bundholdet, men nu er de i gang med at tage 3 point alligevel. Langt indkast, det kommer ikke som ord. Ting er der for lidt. Prøv lige at se, hvor hurtigt han reagerer på den her. Kevin Dix. Er du da sindssyg, mand? Sikke en kasse, vi får. Og det er hamrende elegant. Tyrer den frem mod Brock Madsen. Slå fløjt i Horsens, hvor hjemmeholdet igen løber hovedet mod muren, selvom spillet var bedre end resultatet antyder, så taber de til AGF.